Jeg hedder Erik Gøbel, og jeg er uddannet historiker fra Københavns Universitet. Da jeg blev færdig der blev jeg ansat som ung forsker på Institut for Økonomisk Historie. Men efter nogle år, der fik jeg så i stedet for en fast stilling i Rigsarkivet. Og der har jeg været så heldig i Rigsarkivet at få ansvaret blandt andet for Øresundstoldregnskaberne og mange af de arkivalier, der er fra vores gamle tropkolonier. Øresundstolden er jo startet i 1429. Der var Erik af Pommern konge, og han stod jo op ved Helsingør og kiggede på alle de skibe, der sejlede frem og tilbage gennem Øresund. Og så tænkte han, det er jo udlændinge rigtig mange af dem, hvis vi kunne få en lille afgift af hvert eneste skib, der sejlede igennem mit farvand. Skåne var jo også dansk på det tidspunkt, så det var et indre dansk farvand, man sejlede igennem Øresund. Og i lighed med, hvad man kendte fra Donau og Rhinen og andre sådan snævre passager, så ville han opkræve en afgift, en passageafgift, hvor man altså skulle betale for at sejle igennem den danske konges farvand. Og han forpligtede sig så til gengæld til at holde sørøvere væk og til at lave farvandsafmærkninger og sådan noget. Og derfor betalte altså de forskellige nationer. Man blev ved i godt og vel 400 år, helt til 1857. Og i løbet af den tid, der sejlede der næsten 2 millioner skibe igennem Øresund, den ene og den anden vej, som man registrerede i Øresundstoldregnskaberne. Grunden til, at jeg kom til at interessere mig for Knud Hansen Vallø, det var jo, at jeg skulle lave en lille bog om Øresundstolden, og der tænkte jeg, hvem må er den første, der er noteret tilbage i 1400-tallet, der sejlede igennem, og hvem må den sidste er. Og den aller sidste dag, der blev opkrævet Øresundstold oppe i Helsingør, det var så den 31. marts 1857. Efter man havde opkrævet det i 400 år, godt og vel, så stoppede man den dag. Det var den sidste dag. Og der sejlede Knud Hansen Vallø igennem. Det kan man jo så se i Øresundstoldregnskaberne, som ligger i Rigsarkivet. Han kom fra Messina, nede på Sicilien, med en ladning af næsten udelukkende appelsiner og citroner i store kister eller kasser, næsten 2.000 i alt. Og dem betalte han så den her Øresundstold for. Det var ikke noget kæmpe stort beløb. Og meddelte så, at han ville sejle til Sankt Petersborg med dem, til det russiske kejserhof og til adelen i Sankt Petersborg, som jo var stenrig på det tidspunkt i 1857. Og så sejlede han videre, det var et sejlskib, og han er så lige stoppet i Dragør for at kysse sin kone og se sine børn og få lidt frisk proviant ombord, og så sejlede han så videre ind i Østersøen. Og der løb de ind i en storm 14 dages tid efter, ud for Tallinn, altså ved Estland, og skibet led voldsomt havari. Den ene mast gik over bord, og kobberforhudningen under vandlinjen blev fuldstændig ødelagt ved grundstødningen, og de måtte så gå ind i havnen i Tallinn og losse ladningen op på kajen, og meget af det var ødelagt, og skibet skulle repareres i flere måneder, og så måtte de så sejle videre. Appelsinerne og citronerne var sendt i forvejen. De kunne ikke tåle opholdet jo, så de kunne ikke ligge der i månedsvis og vente. Så de var sendt med et andet skib ind til Sankt Petersborg. Og Vallø fik så selv en ladning korn, var det, som skulle til England. Lokalarkiverne udmærker sig også meget jo ved som regel at have meget store billedsamlinger, udklipssamlinger og sådan noget. Udklippene er en genvej tit til den lidt nyere historie fra aviserne fra de sidste, skal vi sige, 100 år. Og billedsamlingerne er man jo også nødt til at bruge, fordi man jo skal have illustrationer til, som regel i hvert fald, til det, som man så skal skrive bagefter og publicere i bøger og artikler. Og det gælder generelt lokalarkiverne, at de har et meget højt serviceniveau, når man henvender sig. Helt anderledes, end jeg kender det fra Rigsarkivet for eksempel, hvor man mere er overladt til sig selv. På arkiverne bliver man båret
på hænder og fødder igennem deres samlinger og få serveret det, man har brug for. Og det, jeg havde brug for, det var jo noget materiale, som lå i Lokalhistorisk Arkiv i Dragør, og som blandt andet bestod i regnskabsbøger og korrespondance og så videre fra lige præcis den person, Vallø her, og hans rederi. Så der kunne man komme helt ned i detaljerne og se præcis, hvem der havde været ombord på skibene, hvor de havde sejlet hen, hvad de havde provianteret, hvordan de havde haft det undervejs og så videre, hvad de sejlede med, og hvordan fortjenesten var, når de så kom hjem igen. Lokalarkiverne er meget vigtige samlinger. De bliver tit overset og måske set lidt ned på, men de er faktisk meget vigtige, fordi de giver et supplement til de offentlige arkiver, der findes i Rigsarkivet og til dels i landsarkiverne rundt omkring. Og Rigsarkivet og landsarkiverne indsamler jo arkivalier fra de offentlige myndigheder, mens lokalarkiverne indsamler fra de private lokale myndigheder, foreninger og så videre, ikke? Og derfor er de et meget, meget vigtigt supplement, dels med de skrevne arkivalier, som jeg lige har nævnt, men især måske ved deres store billedsamlinger, som er rigtig gode at kigge i, når man skal bruge illustrationer til sine publikationer. Og så har de tit også store udklipsarkiver fra aviser og tidsskrifter og sådan noget, hvor man så jo på et sted har samlet alt om for eksempel lodserne i Dragør, hvad det nu kan være, man er interesseret i. Og så en sidste ting er, at man får altså en helt super god service som regel på de lokalhistoriske arkiver.